Jeg hedder Finn Skaarup Jensen. Jeg er skolelærer, og det er jeg stolt af. Det er sådan, at jeg har jo i mange år stået og savnet det her fag, der hedder håndværk og teknik. Faktisk har jeg så måttet opfinde noget tilsvarende, og det har vi så haft på Rønne Skole som et valghold, der hedder projektfag. Kom og lave en opgave om det, du synes mest om. Men der skal selvfølgelig være noget praktisk, der skal være noget teknisk, noget håndværk i det. Og her sidder jeg ved at samle en industrirobot i træ. Fordi det har jo vist sig, at der er noget, der fascinerer de unge mennesker. De vil gerne forstå det. De vil gerne have åbnet nogle af de her sorte bokse, som omgiver os. Og robotter, det fascinerer både drenge og piger. Så derfor har jeg med nogen udviklet den her industrirobot i træ. Der har i en årrække været brug for, at vi burde for længst have opfundet det her fag, der hedder håndværk og teknik. Vi har jo set, hvordan at der har knebet med at få uddannet håndværkere, teknikere og hele de naturvidenskabelige fag. Her har vi jo en kobling til det virkelige liv. En kobling mellem videnskabsteorien og det virkelige liv. Her har vi de praktiske løsninger. Her har vi et fag, der kan modvirke, at vi mister de mange ressourcer af unge mennesker, som vi ser i dag, der ender i arbejdsløshedskøen. Lad os motivere dem til at gå den her vej. Det er det. Håndværk og teknik, det er sjovt. Det er spændende, det inspirerer. Det er jo det, vi skal med det her fag med håndværk og teknik. Der skal vi vise de unge, at her får de nogle værktøjer, de kan bruge i det virkelige liv. Vi skal give dem glæden ved selv at fremstille nogle ting. Vi skal give dem kompetencerne til at arbejde kreativt, innovativt og sågar entreprenant. Det kan vi. Kan vi også lave ting som sådan noget her. Og den kan ikke andet